Hej og velkommen til Lav Motorcycles. Jeg har købt et Kina-produkt. Det er jo ikke altid lige med, at det er dårligt. Jeg har købt sådan en intercom her. Ja, så har vi den her. Og lad os se, om vi kan få den åbent. Finisk. Magnetluk. Ikke så tosset. Introduktionsbog, manual. Den tager vi lige lidt senere. Et beslag her til hjelm, og det er et hjelmbeslag, som kan skrues fast. Okay, kvalitet, det føles egentlig ganske udmærket, vil jeg sige. Udmærket. Vi har her et par højttalere, mikrofon. Lad os prøve at sætte mikrofonen til, og lige sådan højttaleren. Skal vi se, om vi kan få noget lyd ud af den. Det er da et forsøg værd. Jeg fjummer lige lidt rundt her, fordi jeg kun bruger en hånd, der holder kameraet i den anden. Det er måske heller ikke det mest smarte. Måske jeg skal få den anden setup til det også. Hvad fanden? Sådan er det været nystartet. YouTuber. Det slutter pænt tæt, vil jeg sige, så jeg går ud fra, at det virker rimelig vandtæt. Det skal det selvfølgelig også, når jeg skal sidde der på motorcyklen. Jamen så har jeg sådan set sat højttalerne til. Skal vi se, om vi kan spille noget musik. Lad os da lige prøve at se. Jeg prøver lige at se, om jeg kan sætte mobilen op til noget Spotify. Og så se, om der er gang i den. Et øjeblik. Oh ja. Ja. Den skruer ned her, og så holder man den. Og lige op er selvfølgelig modsat vej. Det virker meget godt, tror jeg. Så. Oh yeah. Ja, så, men jeg afslutter nu her. Jeg har ikke så meget mere at fortælle om lige nu. Jeg vil selvfølgelig forsøge at lave en video omkring, hvordan jeg installerer den i hjelm og får den sat op til endnu en enhed, som jeg har købt til min kæreste og til hendes hjelm. Så hun sidder bagpå, og vi kan tale sammen. Jeg kan tale med nogle af mine kammerater og venner osv. Så nok herfra lige nu, og vi ses senere. Hej. Jamen, velkommen her til Laus Motorcycle. Så har vi første køretest af et nye intercom-system. Billig kineser-produkt, men ja, lad os nu se, hvordan det kommer til at virke og hvordan det kommer til at lyde.
Jeg har testet radio på den og så videre. Det går rigtig fint igennem. Ingen problemer der. Masser af ly igennem højtaleren. God ly, klar ly. Så det er som det skal være. Nu vil jeg køre en tur ud til min bror og se om han giver en kold drink. Kunne være, han har en øl på køl. Kunne man være så heldig? Det får vi se. Lige nu taler jeg med åben hjem. Jeg prøver lige at lukke, så ser vi, hvad der sker. Sådan. Så er jeg ret sikker på, at lyden bliver væsentligt anderledes. Måske endda med lidt ekko, synes jeg, det lyder selv, når jeg taler. Men ja. Det kan jeg prøve at lytte af en gang, når jeg kommer hjem og hører det hele. Jeg bor i Silkeborg. Det kan ikke være nogen skønnere sted, synes jeg selv, at køre motorcykel. Alt opland omkring Silkeborg med små veje, masser af bakker. Det er super skønt. Elsker det. Jeg har kørt en del motorcykel igennem hele mit liv. Mange lange ture, også ferie på motorcykel, adventure-ture og så videre. Elsker det. Elsker at campere. Jeg hiker også en del, altså vandrer. Gerne over flere dage med overnatning, enten direkte i naturen eller i shelters. Så ja, super skønt. Elsker naturen. Sommer som vinter. Forår som efterår. Alle har deres fordele og ulemper. Jeg tror lige nu er det nok 15 grader her i Silkeborg. Altså, det kan jo ikke være bedre. Det er super skønt at køre i. Min lillebror bor i Ikast, så jeg vil lige tage nogle småveje derude omkring. Køre omkring noget af det her Bøllingsø ude ved Engesvang. En sø, som har været et område, der har været tørlagt, på grund af, at man har gravet tørv. For nogle år tilbage besluttede man sig for at få vandet tilbage igen, og det er nok det bedste, de nogensinde har gjort. Det er super skønt. Turen omkring Bøllingsø er cirka 12 km. En rigtig herlig tur. Jeg kører på en Suzuki V-Strom fra 2014, en 6,5. Jeg har faktisk ikke haft den så længe. Jeg har haft den i halvanden års tid. Jeg er super glad ved den, altså. Kæft, den kører godt. God bundtræk, man behøver ikke at tænke så meget på upshift og downshift. Den skal nok trække. Yes. Og jeg er forbi, jeg siger yes ret tit, men hvad fanden. Hellere være en ja-mand end nej-mand. Det var så en lille test af min nye intercom-system, og ja, som I kan høre, så er lyden egentlig rigtig fin faktisk, og går klar igennem, og højtalerne er også rigtig gode. Så slut herfra med min lille test af intercom-systemet. Lyden trækker ned igennem min telefon på en Bluetooth-app, jeg har installeret, og så synkroniserer jeg lyd og billeder på den måde, og det fungerer egentlig ganske udmærket til at have med at gøre. Så pas på jer selv derude, kør forsigtigt, og nyd sommeren. Hej hej!